Så hvis du tænker på at være på arbejde og skulle sige nogle ting her, ikke? Så på en skala fra 1 til 10, hvor 10 det er så slemt, det overhovedet kan være. Det hvor du altså, så slemt det kan være, ikke? 1 det er der, hvor du bare er. Selvfølgelig, jeg er da ligeglad med, hvad I tænker, fordi det her synes jeg. Hvordan, hvor slemt er det så? En 8'er? Okay. Godt. Så starter vi lige med en lille fokuseringsøvelse, der hjælper med at komme til stede her og give noget information. Så hvis du tager hænderne frem sådan her, fint. Så bare tag dem sammen, fold dem, og bøj albuerne, og tag pegefingrene op, og kig på fingerspidserne, og så tag fingrene sådan 2-3 cm fra hinanden, og kig på mellemrummet mellem fingrene, for så vil de begynde at komme tættere og tættere og tættere lige præcis. Og når de mødes, så tillad øjnene at lukke i, og tag en rolig dyb vejrtrækning, og når du ånder ud, så bare lad armene og hænderne slappe af. Og med et øjeblik tillader jeg fra 5 til 0. Og forestil dig, at tallene 0 er helt ude i horisonten. Når jeg begynder at tælle mod 0, begynder du at komme tættere og tættere mod det 0. Så jo tættere jeg kommer på 0, jo tættere kommer du på 0. Så når jeg når til 0, når du til 0, og du fortsætter at passere lige gennem det 0, ind i en vidunderlig oplevelse af hypnose. En skøn tilstand, der bare vil skylle over dig, skylle igennem dig. Så fokuser på det 0 helt ude i horisonten. 5. Langsomt kommer du tættere og tættere. 4. Tættere. Og fordi du ved, det er skønt, hvad der er på den anden side, føles det bedre og bedre at komme tættere og tættere. 3. Endnu tættere. 2. Tættere. Og nu kan du fornemme, hvad der er på den anden side. Ikke bare den bedste og skønneste oplevelse, du kan forestille dig. Det er en endnu mere vidunderlig oplevelse, end du kan forestille dig i din vildeste fantasi. Så du kommer tættere og tættere. 1 lige foran. Helt tæt, tæt, tæt. Tæt, lige foran, lige ved, og 0 passerer gennem 0. Hele vejen gennem det 0, og du kan bare lade den skønne oplevelse skylle over dig. Lad den skylle igennem dig, lad den fylde dit sind. Lad den skylle som bølger igennem hver fiber og celle. Bølger af vidunderlige følelser og fornemmelser, der flyder igennem hver fiber og celle i kroppen. Skyller igennem alle sanser og tager dig dybere og dybere og dybere. Og hver eneste vejrtrækning fører en bølge med sig, der skyller over dig, skyller igennem dig. Og du kan bare nyde alt ved den oplevelse på alle måder. Og du har ingen grund til at høre efter eller huske, hvad jeg siger nu. For nu taler jeg til det underbevidste sind. Jeg taler til dig, det underbevidste sind. Underbevidste sind. Det er dig, der har skab den følelse af usikkerhed, tvivl på sandet indtil nu. Du havde din grunde til at skabe den blokerende forsvarsmekanisme, den tvivl, den usikkerhed. Du havde din grunde, og du gjorde dit arbejde, og det gjorde du godt. Men nu ved du, at det ikke er, hvad der er godt for sande. Du ved, at det ikke er, hvad sande har brug for, for at være sund mentalt, emotionelt, fysisk. Nu ved du, at hvad der er bedst for sande, det er at tro på sig selv. Du ved, at den selvtillid, tro på sig selv, og evne til at være ligeglad med, hvad andre tænker. Det er, hvad sande har brug for. For at være tryg. For at være glad. For at være sund mentalt og fysisk og emotionelt. Så startende lige nu, så vil du give sande en følelse af selvtillid. En følelse af at tro på sig selv. Du vil tillade sande friheden til at stå ved sig selv. Vær stolt af sig selv. Tro på det, hun tænker, det, hun gør, det, hun føler, det, hun brænder for. Så når Sanne er på arbejde, er hun fuldstændig tryg ved at være den, hun er. Er hun rolig, afbalanceret, selvsikker og har nemt ved at sige de ting, hun har på hjerte. Nemt ved at give udtryk for alt det, hun kan, det, hun ved, med en følelse af indre ro. Og en dyb overbevisning om sit eget værd. Startende lige nu, i alle situationer, der før udløste den
gamle forsvarsmekanisme er sande, rolig, selvsikker, tryg, tror på sig selv og har nemt ved at give udtryk for alt det, hun rummer, det hun kan, det hun ved, det hun tænker, det hun føler, det hun brænder for, det hun drømmer om. På arbejde, i alle sociale situationer, er sande, tryg ved at være den, hun er. Og kan nyde friheden til at mærke, at hun tror på sig selv, at hun elsker sig selv præcis for at være den, hun er. Og startende lige nu, skulle nogen sige noget tarveligt eller urimeligt, vil det være den mest naturlige ting i verden at tænke, hahaha, det er ligegyldigt, gider jeg ikke have mere at gøre. I fortjener ikke at være i mit liv. Jeg er ligeglad med det. Og du vil gøre den selvsikkerhed og tro på sig selv, den tryghed ved at være lige præcis den, hun er, til en permanent del af Sannes liv, hendes identitet. Og du vil gøre det, fordi du altid arbejder for Sannes sundhed, hendes tryghed og hendes livsglæde. Og nik med hovedet, når du forstår og accepterer det. Godt. Lige præcis. Og nu, Sanne, den person, du ser, når du kan se i spejlet, det er en værdifuld person. Det er en smuk kvinde indeni og udenpå. Det er en omsorgsfuld, kærlig person. En person, der er elsket. En person, der betyder noget for andre og gør en forskel. Den person, du ser, når du kan se i spejlet, er en værdifuld person. Og du ved, at det er rigtigt, for den person er dig. Du er en værdifuld person. Du er en smuk kvinde indeni og udenpå. Du er en omsorgsfuld, kærlig person. En person, der er elsket. Du er en person, der betyder noget for andre og gør en forskel. Sanne, den person, du kan se i spejlet, er en værdifuld person. Det er et smukt menneske, et stærkt menneske. Smuk kvinde, en stærk kvinde, en person, der er elsket, og du ved, at det er rigtigt, fordi den person er dig. Du er et smukt menneske, en stærk kvinde, en smuk kvinde indeni og udenpå. Du er en person, der er elsket. Du er en værdifuld person. Og nik med hovedet, når du forstår og accepterer det. Godt, lige præcis. Dybere, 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 dybere. Fra nu af, hver gang du tager et håndtag for at gå ind eller ud af en dør, vil du få følelsen af, at du træder ind i et sted, hvor du tror på dig selv, hvor du har lov til at tage din plads. Hver gang du tager et håndtag for at træde ind eller ud af en dør, træder du ind i et sted, hvor du kan mærke den indre selvsikkerhed, der gør, at du føler dig rolig og tryg ved at være sammen med mennesker, rolig og tryg ved at give udtryk for det, du kan, og det, du ved, og det, du tror på, og det, du tænker, og det, du føler. Hver gang du tager et håndtag for at træde ud eller ind ad en dør, træder du ind et sted, hvor du kan mærke den dybe overbevisning om dit eget værd. Hvor du kan mærke din selvrespekt, troen på dig selv. Hvor du kan mærke friheden til at elske dig selv for at være lige præcis den, du er, og føle dig autentisk og ægte. Når det føles godt. Gør det ikke. Lige præcis. Og om et øjeblik, ikke nu, men om et øjeblik, tæller jeg fra 1 til 5. Og på 5, først på 5, vil du åbne øjnene, stræk dig og føle dig skønt tilpas, forfrisket, glad og nyde resten af dagen, vil du være opfyldt med en skøn følelse af positiv energi, og når du lægger dig til at sove næste gang, vil du sove dybt og vidunderligt, og når du vågner på det passende tidspunkt, vågne med en følelse af at være revitaliseret og føle dig skønt i livet. 1. Og al træthed forlader kroppen og forsvinder bort i alle retninger. 2. Mærk en bølge af energi, der strømmer op igennem dig, får hver nerve og fiber til at vibrere af at vågne op. Og 3. Tag en dyb vejrtrækning. Fyld lungerne med luft, der lige bruser rundt i blodet, sende livsvand, fiber, sinde, nerve, muskel i kroppen. 4. Det iskolde, krystalklare kildevand skyller ud over dig som en vandfald, skyller igennem hovedbæret, dine øjne bliver friske, rene og klare. Lungerne er rene og klare, halsen er klar, munden er klar, hovedet er klar, næsen er klar, sindet ren, klar, skarp, fokuseret, og dine øjne stråler, fordi du har det strålende af 5. Hele vejen tilbage i rummet. Stræk muskler, der trækker til det.
Hvordan føles det? Det var godt. Så så er det der med døren. Så hvis vi var på sådan en 8'er der, hvordan føles det så nu? 2. Man må godt være lidt sådan tæt. Forskel på at være skræmt og være tæt.